Så er vi kommet til høstmarkedet på Glud Museum for første gang i 2 år. Det lader ikke til, at der er så mange maskiner, som der plejer, men den her gode gamle buk med... Ja, er det ikke en gyldespreder? Det kan vi have fundet ud af. Ammoniak-sprederen. Den er her altså stadigvæk. Den er altså... Åh, det er selvfølgelig rigtigt. Den er altså fin. Den kan jeg godt lide. Og en fin gammel Porsche. Og der holder masser af trafik på det derovre. En fin gammel Porsche. Og siden jeg var her sidst. Det skal lige sige, vi kunne ikke være her sidst op grund af corona og sådan noget. Men siden jeg var her sidst, der har jeg jo fundet den her serie, der hedder Traktor gennem Nordtyskland, hedder den på dansk. Og der kører hovedpersonen rundt på sådan en Porsche. Der har den så godt nok sådan et stativ bagpå, men så har han hans... Hvad hedder det? Hans taske til at stå der. Og så har jeg jo bygget den her model. Ja, der kom lige en mand, så jeg kunne lige måtte indlede til at stoppe filmen. Ja. Den har jeg jo bygget i model derhjemme. Som der ligger en video af her på kanalen. Og den har fået sådan en fin gummivogn på. En gludvogn. Den er velholdt. Og så her, der har vi en ballepresser. Jeg skulle lige til at sige, at det var en rund ballepresser, men det tror jeg nu faktisk ikke. Nej, det er det ikke. Fordi den er til Morten Korp baller, og så kan den skyde dem ud til siden. Det var sådan en, jeg prøvede at arbejde med i Farming Simulator. Det gik jo ikke så skide godt, må vi nok sige. Og den er spændt på en Ford. En flot Ford 2000. De her gamle Ford-modeller, de kan noget. Det er ikke lige det der. Moderne New Holland er de gamle Ford-modeller, de er flotte. Det er sådan en gammel Lance. Der er en McCormick med en tofoder plov på. Og så nu er det så som sagt 2 år siden, vi har været her sidst, min far er. Så det er også 2 år siden, vi lige har kigget på deres køkkenhave. Deres flotte, flotte køkkenhave. Som så vidt jeg husker, er med afgrøder fra ældre tid af. Der er gulerødder, de er lidt større end dem, jeg har derhjemme. Og rødbeder. Og persille. Tomatplanter. Der er så ikke kommet tomater på dem. Det kan være, jeg har tøstet dem. Var der ikke en derovre? Jo, der sidder nogle der. Tomater. Og radiser, det gør lidt bedre end... det går lidt bedre for dem, end det gør for mig. Og så det her. Fine gamle hus. Spændhuset. Det er opført i... 1917. Af museets grundlægger, der hedder Søren Knudsen. Det var måske meget rart at vide. Han hedder det. Ja. Men jeg tænker ikke, det er nok ikke sådan en god idé at gå ind i tingene og sådan noget, når der er corona og alt det her. Og så er der Martas hus der. Det kan jeg nok lige gå forbi. Men det er nemlig en af de her rigtig flotte bygninger, jeg synes de har. Nede i brønden. Ja. Og så den her fine labyrint, jeg også prøve at gå herover. Fint gammelt hus, men jeg går lige længe over til traktoren igen, så vi kan se huset på lang afstand. Så kan vi så se huset på lang afstand. Og endnu en gammel buk med en møgspreder på. Den kan jeg ikke huske, om jeg har set før.
Ja. Men alle de gamle motorer, de står her og larmer, så jeg tænker bare lige, vi går forbi, og så filmer det. Marken, hvor de har været ude og høste lidt, har der en gammel presser. Det ser godt ud. Det har regnet i nat. Jeg regner ikke holde dem tilbage. Der er godt nok kommet udbrud i. Men sådan er det jo. Den er lige ved at gøre hestevognen klar. Så den er her lige nu. Det gamle tærskeværk. Der er sat for en buk. Så det plejer at være. Trækker remmen, der er den trækker. Der skal værket. Og så siger de kornet fra, og kornet rydder nok dernede, og så halven deroppe. Jeg ved det ikke, det er bare sådan noget lige, hvordan man lige kan se. Man kan måske lige er designet. Der er der en feltmeister der. Og her er en gammel transformatorstation. Den har stået ved Smedkær. Og den er åben, det plejer den ikke at være, men den ser sådan der ud, og så er der oven i købet lige sådan en lille samtaleskærm, der har lige fortæller noget. Derfor sender man ned i spænding flere gange på brand. Det sker noget, som vi kalder for transformer. Det her transformator, der kommer ind i billedet.
og de ligner faktisk de ærter, jeg havde derhjemme. Også med den der mærkelige farve selv. Det larmer lidt her, men jeg håber, I kan høre mig, for det er en lidt sjov historie. Men det der så også er sket siden, vi har brugt ud sidste gang, det er, at min bedstefar, han har jo solgt hans Volvo DM. Men det havde han vel egentlig også sidste gang, vi har brugt ud. Men den er jo så blevet restaureret, og det er ikke den der. Men den Volvo BM, jeg har set, som der er skidt, har sådan et styrhus på og sådan nogle ting. Det var i, jeg ved ikke om det var en 350, men det var i hvert fald sådan, da den skulle se ud i stedet for. Den model med tag på og sådan noget, som min bedstefar han har. Så det er en lokal maskinstation ude ved Odder, der har den nu. Og den ser sådan der ud. Jeg ved ikke om det er en 350'er, men den ser sådan ud i formen. Ja, det er så ikke lige originale sæde der, Ferguson. Ja. Men jo, det er lidt sjovt, for det var nemlig sådan en traktor, min bedste barn havde. Og også sådan et fugt flov der. Jeg filmede jeg den op før, men der er mere ro nu, så nu kan jeg komme til at sige noget, men David Brown. Jeg har sagt det før, men det er jo dem, der står for DB'et i Aston Martins DB-modeller. Nu skal jeg lige rette mig selv. Jeg kom til at sige, at det var en bug, der var foran den sælbinder, men det er altså også, eller ikke foran tærskeværket. Men det er en McCormick. Ikke det, når det der plejer at være. Så jeg ved ikke lige, hvad jeg tænkte på. Men det er sådan den anden side af tærskeværket, og jeg tror, det er ved at være klar til, at den skal ud på marken. De har fået spændet en masse værk, som står derude. Og så, det fik jeg så ikke lige filmet. Jeg snakker lige med manden, der står deroppe med det tærske med selvbinderen der. Og det er simpelthen den samme som bunderøven, han har. Det ved jeg nemlig, jeg går hen og spørger ham. Jeg kan huske, at han har bunderøven og snakket om, at den jævde op selvbinder, som jeg har til billeder. At den mindste, der findes. Og der ligger noget halm der, som jeg ved ikke, om man korn. Jeg ved ikke, om det er det, man kalder bundet i mel. Jeg synes ikke, det plejer sig sådan ud, men det kan godt være, at det er en anden måde at gøre det på. Det tror jeg i hvert fald, dem herude, de er mere eksperter på, end jeg. Den der gamle selvbinder. Og ham manden, der kører traktoren, han har den i hvert fald. Han ejer den der selvbinder sammen med en anden. Det er måske ham den anden, der står der. Så kører de med selvbinderen, og den slår det så ned og smider det ud på siden, og så er det igennem tærskeværket, og det er jo sådan. Den version er det, jeg kan, og hvordan det fungerer. Det er ikke så nemt at se, men derovre i hjørnet, der kører ham med den der kraftlåmaskine, som så måske åbenbart også kan bruges til at slå korn ned. Jeg ved kun, at det tyder på, at den bare slår det ned, ligesom man vil gøre med det. Så ja, det er nok sådan noget. Det er nok ikke en kraftlåmaskine. Det er nok sådan en i stedet for. Interessant redskab. Men ja, så lærer man noget nyt. Det er selvfølgelig ikke sandt. Og der er den fine gamle selvbinder i sit rette habitat. Den er altså fin.
ved at gå og lave på ballepresseren derovre. Så er det sådan en lille historie om ham med museets grundlægger, Søren Knudsen, der hvor han boede og noget med en prædikestol og sådan noget. Og her har vi så den store, store gård, som vi lige skal ind og kigge på. Og her er der forskellige arbejdsværksteder, men det vil jeg helst ikke ind i, fordi at ja, corona. Den er jeg nødt til lige at se, den er. Der står simpelthen en ko herinde, det har jeg ikke set før. Gammel vogn til at trække mælkejunger på. Og mælkejunger, der står og er blevet vasket. Der er et arbejdsværksted med derovre. Og så ejletanken vil jeg skyde på. Og så... Det her, det er nok her mødingen, tror jeg. Det er i hvert fald sådan en møgbøger. Men de bliver nok ikke populære. Altså jeg er ligeglad, men de bliver nok ikke populære, hvis der lå noget rigtig mødning her. Jeg ved ikke, om det her det er nyt. Jeg har aldrig været her før. Herinde i hvert fald. Men det der, det kan godt være, at det her det er nogle af de ting, de havde over for den. Der er sådan et stykke over på den anden side af vejen her på Lyd Museum. Så det kan godt være, at det er nogle af de ting der overfra, der kommer herind. Altså traktor til børnene. Det her, det er så den anden del af museet. Med en masse gamle redskaber. Både håndredskaber og til at blive trukket af hest. Jeg tror desværre, det er en del mange af de overser, fordi at det er i sådan en bygning, når du egentlig går ud af museet. Gammel brandsprøjt, så er det jo det. Ja, brandsprøjten fra Overby. Gammelt tærskeværk igen. Lavet op ved Dronningborg. Det er en gammel Dronningborg. Eller lavet ved Dronningborg i hvert fald. Lidt hestevogne. Og en kane. Og så en masse gamle redskaber herovre også. En jumpe. Sådan en, det er også sådan en bunderøv, han har bygget. En holsteinsk vogn, det er sådan en dem, det er sådan en dem, jeg forbinder med lidt de fine vogne. Og det samme den der. Og så har man sådan en som den der. Den er både fin. Det er sådan en landdammer, kan jeg se. Den er både fin, men det er også den, hvis jeg lægger magt til, det er alle de der Robin Hood-filmer og sådan noget, så der sidder de alle skurkene, de sidder i sådan en. Gyngehøvdingen. Så lidt andre ting, lidt våben og sådan noget, så har vi et skib af det frigatten. Ja, det byggede en tidligere museumsbestyrer.
Det var så høstmarkedet på Ullerød Museum år 2021. Og jeg arbejder hurtigt i dag, så den her video den kommer op senere i dag, hvor jeg har været her. Så hvis I vil ud og se det, så skal jeg nok også sige hashtag reklame til dem, men jeg får ikke penge på det her. Men så kan I jo have ud i morgen fra kl. 10 af. Og det vi lige oplevede med høsten her, det er bare fra kl. 11 af, så kan I komme ud og se det, hvis I har lyst til det. Og det er Ullerød Museum nede ved Horsens. Men ja, tak fordi I så med. Jeg håber, at I ser med næste gang, kommer I på kanalen. Og indtil da, som jeg har det så med. Ganske fantastisk. Hej hej. Det tordner, så det var vist så på tide at tage hjem i dag.